Og enter service. Yes, der går lidt kage, fordi jeg bliver irriteret, de der lyde. Det kan være noget. Stop nu på den der. Parking brake. Jeg har ikke sat parking brake på. Yes, der står low air pressure. Nej, jeg kan ikke få min... Og low pressure til, det har jeg sat på, men det kan jeg så sætte af lige nu. Options, gameplay. Yes, så kan jeg sætte det der air pressure. Yes, air brake simulation. Jeg kan tage det der af der. Lige for nu. Kommer jeg ikke videre der. Hvorfor siger den der? Ej. Så har jeg ikke fået, jeg har stadig min last på. Nå, men så lad os få afleveret den last. Jeg bruger lidt rundt i det. Jeg skal heller ikke. Jeg var den rigtige vej her. Yes, jeg må nu bare køre ud her. Jeg er ved at blive lidt forvirret her. Og for meget der bippet og se, jeg har trykket på den ting. Jeg ved ikke, hvorfor min last. Det passer heller ikke. Jeg havde smidt lasten. Det havde jeg jo. Da jeg kørte ud, var lasten væk. Hvis jeg kører off work. Jeg skal bare aflevere den opstående last. Kører lidt væk og holde et andet sted, fordi de holder i vejen for alle mulige andre, der kommer. Jeg har afleveret den last en gang. Yes, skip.
tænkte på at køre op nordpå. Men nu klokken 20. Jeg har altså ikke tænkt mig at skulle køre flere timer. Og nu er jeg så så Netflix, så... Skal han laste nordpå? Nej, ved du hvad, så må vi bare simpelthen køre nordpå. Nej, jeg ved ikke, om man kan gøre det her udefra. Jobmarked. Yes, det er her, jeg er. Og der er en lidt mere nordpå der. Quick job, det er noget helt forkert. Det er roet rundt jobmarked, quick job, fried market og Santa Cruz. Skal ikke den vej, heller ikke den vej, heller ikke den vej. Yes, der er kun den der lidt nordpå der. Jeg er også ved at være træt. Jeg har ikke planlagt, at jeg skulle til at køre flere timer. Så. Ja, den kører bedre, når der er en trailer på. Så jeg kan helst ikke køre helt derop nordpå uden en trailer på. Jeg kører, skal jeg lige ud og tisse igen, og så skal jeg lige have sat sensorer. Jeg har det stadig varmt, men det er fordi, det er fredag aften. Jeg vil åbne, hvor der er fulde mennesker, der står op, og jeg er YouTuber også, så jeg kan ikke have min døre og vindue åbent. Fredag, lørdag nat. Mange fugle og tosse mennesker på gaden. Yes, right. Okay. Der.
ved du hvad, jeg vil gerne lige lige at tisse og sådan her glas. Sidste glas, der er min setup. Der er lidt lort i min stue der. Så. Men det tager længere tid. Det tager længere tid at regne med at køre. Det er sådan rimelig stort. Det tager flere timer. De der trailer er solide. Man kan ikke bare, det er kun bilerne. De andre truck er ikke er gennemsigtige. Jeg kan ikke glemme lige at kigge på mappet. Her. Men lad os kigge på mappet. Parking brakes. Mappet hurtigt. Vi skal se, vi skal derop. Vi skal ikke så langt. Nej, jeg vil lige se, om der var en ny vej, jeg ikke har kørt. Yes, jeg har ikke kørt på den vej. Vi kan så bare køre den vej. Gør vi så. Ej, når man lige holder sådan der, der kommer altid en tit.
og råge og skrige og skrige for os. Jeg er sådan mere travlt med at bare køre, så jeg kigger ikke så meget rundt, fordi jeg sidder og akavet. Så nu skal jeg sidde ordentligt op i en stol. Jeg venter så sig bare på, at der bliver grønt. Der er en motorvej. Det er også for meget, lidt for meget fart på stadig. Den drejer sådan meget mærkeligt og tungt. Bare køre de der lidt over 50. Men lad vi nærme os så Origin, den stat jeg er givet til. Det er også fordi jeg har taget mig også blevet så tyk ved halsen, så det påvirker jeg også, det presser på min stemme også. Så jeg taler ikke så tydeligt mere, det gør jeg ikke. Jeg har også tænder bare knækket og sådan. Og jeg er også ved at blive ældre, jeg er også 63, så stemme bliver også anderledes når man bliver gammel. Min stemme er jeg også ved at blive gammel jo. Min krop er ved at blive gammel. Ja, den er gammel, jeg er jo 63, så ej, en stemme er jo ikke den samme som 40-årig og 58-årig. Men her har jeg så helt kørt. Men det skulle være flot deroppe nordpå, og det skulle være sådan noget mere med noget skov, og de bliver jo dygtigere og dygtigere til at lave de der mapper.